Nå, hej gutter og gutter. Så sidder jeg her og venter igen på, at den her delay timer den går ned, så jeg kan se, hvordan det er at foregå inde i spillet. Og jeg har simpelthen lige fået en del flere detaljer omkring både turneringen her og så også holdene. Og hvordan det hele det går. Det var Brian lige så sidder lige og sende til mig. Men jeg har simpelthen fået her bracketsene. Og jeg kan simpelthen se, at det er sådan en... Det er en såkaldt double elimination tournament, hvor det er, at man skal blive slået to gange, for at man bliver slået helt ud. Og som I nok kan se, så vælger jeg mit spil lige at load ind nu her. Så skal jeg lige... Håber jeg ikke, at det crasher. Det kunne godt se ud som, det crasher. Nej, det gør det ikke helt alligevel, men jeg skal lige have den til her. Jeg bruger XSplit til at optage, måske ikke det fedeste, men det var fordi, jeg tænkte, måske kunne jeg livestream det. Anyways, det kunne jeg så nok ikke, fordi jeg har ikke forbindelsen til det lige pt. Men det jeg vil sige, det var, at man kan se her, at... hvor var det, de var henne? Team Tryhard, de var her. Så man kan se, deres første kamp mod QQ, den tabte de altså. Så de røg ned i losers bracket her, og så har de kørt hernede i losers bracket, hvor de har mødt Blue November, og så har de mødt Vi er med fra Slick. Og nu skal de så møde Team Chong, som faktisk vandt deres første kamp, men så også er blevet smidt ud. Anyways, det man så også kan se, det er, at de er lidt bagud i turneringen, fordi at, så man, hvis man går helt frem her, så kan man faktisk se, at helt herfrem, så har de allerede fundet semifinalisten til losers bracket. Så turneringen den er lidt bagud, men det man også kan se, det er, at det næste hold, de skal møde bagefter, hvis det er, de slår Team Chong her, så skal de møde Team QQ, hvilket var dem, der slog dem ud i første runde. Men lad os nu bare gå tilbage til den kamp, som det hele handler om lige nu, som ser ud til at være frosset. Ja. Kom så, lol. Der kom den. Skide godt. Det var egentlig lidt heldigt. Nå, men det jeg vil sige, det var, at her Team Tryhards hold, det har så igen fået, nej ikke igen, men de har fået en rigtig stærke AP. Eller i hvert fald to super stærke, i hvert fald nogenlunde early game APs. Hvilket er vigtigt her i ARAM, at man har noget stærk early AP. Ikke sådan en eller anden late rise eller sådan noget. Så de har fået Gragas og Lux. Og så vidt jeg ved, så er Lux vist en af Gangnam Styles mest yndlings, eller mest spillede AP'er. Så har de så Provincis her på Ashe. Jeg ved ikke, om det er en position, han godt kan lide. I forhold til den meget flygtige karakter, han spillede før. Ari. Så har Ashe jo ingen escapes. Men han har en super fed ultimate til det her format, fordi den er ikke svær at ramme. Den kan umuligt være svær at ramme på det her map, fordi det er en lige streg det hele. Den her gang så facecheckede de vist igen, men skød et par pile ind i den næste busk for at tjekke. Tager en mere aggressiv position den her gang, end føler jeg helt fra starten af. Det kan være, at de har set, at det modstanders hold, som består af en Renekton, en Talon, en Kale og en Alistar og en Vladimir, dem har de early game, og det har de også fuldstændig ret i, fordi de har fandme ingen poke. Og jeg føler lidt, at Team Tryhard her, de har været lidt heldige med random guderne. Hold da op, han Renekton, han tager meget skade. Hvad har han købt først? Han har købt en Brutalighter først. Ja, okay, så beder han vist næsten også om det. Jeg tror ikke, det er nogen, der er kendt i at spille ARAM særlig meget. Her hvor Brians hold, eller hvad hedder det... Team Tryhard, de har kørt nærmest fuldt ud Dorans på det hele. De vil bare vinde early game, og det er virkelig forstandigt med det lineup de har. Jeg kunne næsten forestille mig, at Brian han maxer sin Q først. Ja, det gør han også. Så han buffer hele holdet til helt sindssyge mængder skade her early game. Og hvis Draven han kan få et par double økser op at køre, så har de jo et helt sindssygt early game. Og kan poke helt vildt med både Gragas og med Lux ind under tårnet. Og selv Draven har noget god skade, han kan bruge ind under tårnet. Og Ashe egentlig også har også okay poke her, også hvor det er, de tager Renekton ned her som den første. Som mere eller mindre spurgte om at blive first target med den Brutalizer først. Det synes jeg, ja.
Det bedte han vist selv om. Men han følte nok bare, at den Black Cleaver der, den skulle han bare have ASAP, fordi han ved bare, hvor kraftfuldt et item det er. Og Team Tryhard, den ejer dem bare alt CS herinde under tårnet. Pusher konstant ind under waven, for en dag tårnet allerede næsten ned på halv HP. Super stærk start her fra Team Tryhard. Som også har god sustain egentlig med den zona der. Der kan gå og heal og give armor, når det er, at det har brug for det, og magic resistance. Og så samtidig, når de så er i den her siege phase, så kan hun lige gå i Q og bare give super skade til hele holdet. Den turn vil jeg ikke gå i nærheden af, Talon, hvis jeg er dig. Til gengæld har modstanderens hold Alistar, som måske er kongen af at heal i de her A-Rams. Fordi han kan heal konstant, koster ingen mana at heal, healer hele holdet. Modsat Sonas. Igen syg pogen på ind fra både Gangnam Style og hvad hedder det, Gragas. Gragas, som faktisk slet ikke fokuserer på at last hitte. Af en eller anden mærkelig grund, så er det faktisk Brian, der får mest last hittene. Jeg ved ikke, om de har aftalt, hvem der skal have last hits, eller om det er bare sådan lidt in the spur of the moment. Lux rammer med sin Lux. Når Lux får ultimate, så er det dødt. Så er det røde hold dødt. Det kan jeg lige så godt sige her. Hvis han bare får så meget som en light binding ind på noget som helst, så er det en fuldstændig død teammate. De har selvfølgelig godt nok to healers på rødt hold. Og jeg var lige ved at kalde det for modstanderens hold. Det kan godt være, at jeg begynder at blive sådan lidt sidefordelt her. Rammer igen krokodillen med en binding. Går godt nok ikke helt ned på det. Og der bliver brugt heals fra begge sider her. Begge hold har to summoner heals. Jeg tror også, det er meget godt, man ikke har mere end to. Fordi hvis de begynder at stack for meget hen over hinanden med de der summoner heals, så er de ikke så effektive længere. Så jeg tror, at to, det er nok lige smertegrænsen. Og jeg kan faktisk se, at rødt hold, de har faktisk tre af dem. Hvilket nok også forklarer, hvorfor de har kunnet holde sig så længe på lavt HP. Sona ultimate ind på det hele. Der lander en Lux henover os. Jamen altså, level 6, det var... en flash ind. Og får en binding og combo af der fra Gangnam Style. Og ja, det føles som om, det er en rimelig overbevisende... bare position, de stiller sig selv i her nu. Lux rammer igen med en double binding. Og Gangnam Style får endnu et kill. Jeg tror, som sagt, Lux er nok en af hans yndlings... Han flasher den lidt mærkelig vej, det her Gragas. Men det virker, what the fuck? Gragas der får flashet sig fri fra de to champions, sådan så han kan bruge sin body slam ud i en retning, hvor der så ikke lige er nogen. Problemet med Gragas escape mechanic, det er, at hvis han rammer nogen, så stopper han på stedet. Draven står bare og chunker løs på tårnet. Så Gragas har en escape mechanics på en meget lav cooldown, men... Ej, de der bindings, de rammer simpelthen så godt hele tiden. Men det vil Alistar simpelthen ikke finde sig i, så nu går han bare ham ind på holdet. Og der falder en Vladimir ultimate ind over det hele også. Og jeg tror, at det er, det er her, hvor rødt hold lige forventer en gang. Talon rydder op, og det bliver simpelthen en ace her for rødt hold. Lad os se, om de kan udnytte deres ace, og så få nakket det tårn her. Ash ultimate kommer ind, og så får han fandme credit for Vladimir. Selvom det ikke er Vladimir, så... Og Draven ultimate også. Hvor er det sindssygt. Ash var simpelthen for hurtigt tilbage. Ash, hvis du har en flash, og den Talon død. På den anden side, ja, præcis, jeg skulle lige til at sige, på den anden side, så tror jeg, at Gragas også kan gøre det færdigt.
Så hele Team Tryhard har lige været hjemme og købe, kommer nu tilbage og har lige nakket tre igen. Og nu står de i den her aggressive position igen op imod tårnet. Og nu, ja, gør de simpelthen bare kort proces. Og Gragas rammer en perfekt tønde. Og det tårn der er allerede så godt som dødt. Bare lige vente til den næste creep wave, og så går Draven ind og laver de sidste nådestød på det tårn. Det kan godt være, at Brian gør det egentlig. Han ser ud som om... Ej, han står bare og fisker efter de der bindings der, og får dem bare hver gang. Super solid Lux player. Gangnam Style. Men nu... responderer rødt hold ved at gå ind og... Jo, de får da taget et par stykker her. Lux Ultimate er ikke helt klar endnu. Jeg ved heller ikke, om det har været forstandigt at bruge den lige der. De er bare mest på... De er lidt på halebenet lige nu. For at bakke sted. Ash Arrow, som går ind i en binding. Får en ultimate fra Kale, men den der økse, den der slow-mo økse igennem luften efter flashet, det var åbenbart nok til at slå ham ihjel. Ham krokodillen der, Renekton. Ja, nu er der vist ikke så meget andet tilbage end... pas på den busk der! Jeg tror, det var en udmærket Valdemir ultimate. Jeg er ikke sikker på, hvor mange den ramte. Men den ramte jo ikke Draven. Ellers havde han været død. En god casket der fra... fra Gragas, som desværre ikke helt bliver til et kill. Men hun er dejligt lavt i HP. Og nu skal de egentlig bare bruge... De skal bare beskytte ham, Draven her, og så lade ham komme ind og skade. Noget god skade ind på det her inhab her. Faktisk laver Gragas egentlig også rimelig okay skade nu, når jeg tænker over det. Når han har drukket sin... pas på, Sona! Ja, okay. Sona er allerede død. Og nu efterlader de Draven til at dø. Nu skal vi se. Jeg tror, de slipper væk Lux og Gragas her, hvor Ash kommer og hjælper med nogle slow arrows. Gragas går faktisk i en aggressiv stilling her, hvor der er fuldstændig... pas på. Ja. Ash er ikke den mest tanky type. Det er god kite her ellers. Men Lux har ikke rigtig mandet til at følge op. Nej. Det var næsten at forvente. Vladimir er rimelig stærk dualist. En mod en. Men altså, jeg kan ikke se, hvordan rødt hold kan komme tilbage fra det her, fordi de skal, de to tårne bagud, og de har slet ikke... de har slet ikke den der position. De kan slet ikke holde... Bare Brian her kan skubbe dem væk. Bare ved at vise, at han kommer her. Jeg er Sona. Jeg har min ultimate. Jeg har maxet min Q først. Jeg blaster jer i hovedet med alt mit AP. Hvor meget AP? Sona har simpelthen bygget en Rabadons på det her tidspunkt. Det er ikke så tit, man ser en Sona Rabadons. Pas på, Brian. Nu står du altså længst frem igen. Bruger så godt nok de ultimate med en casket ovenpå, men Lux ultimate ovenpå det igen. De får simpelthen landet alle deres ultimates oven i hinanden. Skide... Ja. Det er faktisk ret godt koordineret her. Og Lux flasher ind og får endnu et kill på flash ind. Og faktisk får to kills på flash ind. Han er ret sikker på at spille og lande sine skill shots med den Lux der. Lux, som er en af de få champions i spillet, som har alle sine abilities som skill shots. Hvilket gør, at det for mange ikke er en særlig nem champion at spille. Men hvis man mestrer det, så er der også en stor fortjeneste ved at spille en champion med fuld skill shots. Vladimir går ham her og lander sin ultimate på alle sammen. Her mens hvor Draven han bare forsøger på at skade ind Nexus-tårnet. Men ja, den Vladimir ultimate, den var sgu god. Det må man give ham. Gragas, er du sikker på, at du vil tage den der kamp? Ash når lige
Få de sidste kridt ind der på Vladimir til at tage ham ned. Vladimir må egentlig også være en utrolig stærk A-Ram, når jeg tænker over det. Renekton dør faktisk til et minion og giver Ashe credits for det, mens de tager Alistar ned også inde på midten. Pius-fyren her, som spiller Gragas, har jo sådan set også rimelig god sustain, da Gragas' passiv hele tiden giver ham liv igen, hver gang han bruger en spell. Desværre er Ashe lidt low. Hold da kæft. Nu går Talon bare total ham, og jeg tror næsten, det kan betale sig. Gragas! Jeg tror ikke, det var den bedste ultimate, du kunne lave der. Kastede simpelthen en stor, aggressiv krokodille ind i ansigtet på resten af dit hold, som nu bare går ind og spiser alle sammen. Nej, det gjorde han så ikke, fordi han blev fanget af en Lux Binding. Lux gør det utrolig godt. Pas på! Nu skal I passe på. Her er en meget aggressiv Vladimir der gik ned. Men ja, de har allerede de der super minions, som man ikke rigtig kan tanke i level 11. Level 11 er det ikke så normalt, at man skal kun stå og tanke de der super minions. Jeg ved selvfølgelig ikke, om de ikke er lige så stærke her i A-Ram. Ashe tjekker lige busken med sin lille pipfugl. Det var nok meget godt. Hvordan går det egentlig med sådan i CS-wise? CS-wise, så... Ej, det er ligesom om, at det har Team Tryhard ikke rigtig fokuseret så meget på i det her matchup. De er mere fokuseret på at få kills. Hvilket faktisk klæder dem meget godt med deres ellers også meget aggressive spillestil. Men det betyder, at Vladimir faktisk er rimelig well farmed, og han har også flest kills. Så lad os se, hvordan... om de kan holde det her. De er faktisk helt inde ved Nexus'et. Der er ikke vildt meget at gøre. God casket der. Brian rydder op. Bruger sin ultimate på en enkelt dude. Og Vladimir når så lige arbejde for Lux. Jeg tror også bare, at det var hans sidste mål i det her spil. Det var bare lige at tage den forbandede Lux ned. Og så er det GG. Her hvor Team Tryhard går videre, og nu skal møde Team QQ, som smed dem ud før han i turneringen. Så ja, jeg følger dem her videre og ser, hvordan det går i hævnens time. Men vi ses. Hej.